Vi træner træling med Henning. Kom, bakke. Kom. Og vi er, jeg ved ikke, om I kan se, men vi er altså oppe i traileren lige nu. Jeg er måske ikke så nemt at se, men kom. Vi er nemlig heroppe, ikke også, Henning? Ja, vi er nemlig heroppe. Bakke, kom. Bakke, kom. Bakke, kom. Bakke, kom. Bakke. Dygtig, Henning. Dygtig. Så går bare Henning lige en tur ud igen. Det er så fint. Han har været oppe i 3 gange nu. Jeg er simpelthen så stolt. Kom. Se. Så går vi op i traileren. Og jeg har jo fundet den her fine horsemanship-grin. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Kom. Så I lige det. Bare, han er inde i traileren. Dygtig. Du er så dygtig. Ja. Og du er så dygtig. Ja, det er du. Du er så dygtig. Så skal han altså lov at have sine godbidder, når han er dygtig. Det er godt lidt svært at filme, men man er jo godt nok stolt af min lille hest. Så dygtig. Ja, du er så dygtig. Nå, men så er vi da gå ud igen. Godt, Henning. Ja, så er vi gå ud igen. Ja.